Vi ligger jo meget smukt her i et naturfredet område i Nordsjælland, og vi har drevet gården økologisk siden 1987. Jeg kan ikke engang tage ære for det selv. Det var faktisk min far, der lagde om, og han tog jo over fra sin far for mange år siden, og så lagde han det om til økologisk drift, og det har jo så været drevet i 33 år økologisk. Søris har base på Sørisgård i Nordsjælland, hvor vi laver rigtig mange grøntsager af alle mulige slags. Vi laver alle slags rodfrugter, alle slags kål, mange forskellige græskar. Vi laver kartofler, og vi laver det af en meget høj kvalitet, fordi vi har en rigtig god jord. Af vores produkter kan man jo få både stykvis i 1 kilo, i 5 kilo, og faktisk kan alle vores produkter også fås i en skrællet og snittet version. Søris er jo en værdibaseret virksomhed, og som konsekvens af det har vi også lukket gården op, så du til enhver tid kan komme og gå en tur i marken. Du kan gå ind i gårdbutikken, hvor du kan få et kort. Kortet kan forresten også hentes ned her på et link, vi har lagt ud. Og så kan man følge stierne rundt i marken og se alle de forskellige afgrøder, og der er små infotavler rundt, og du kan ende ude i skoven på en bålplads, hvor du kan grille.